Jeg hedder Peter Lindstrøm, og jeg er formand for bestyrelsen i vores ejerforening. Som sagt før, så er vi i gang med den her vedligeholdelsesplan. Og det handler om, at vi gerne vil sikre vores ejendom fremadrettet. Og så i forbindelse med det, så har vi kigget på vores murværk, som for det første var det blevet meget grimt af alger. Og det vil vi gerne have gjort noget ved. Men vi vil også gerne så i samme omgang have behandlet vores mur, så vi har ikke så mange, altså ikke fordi vi har fugtproblemer, men fordi det regner så meget, at vi så ligesom sikrer os, at vi ikke får det i fremtiden. Og så tog vi kontakt til Skyverderma og fik et rigtig godt tilbud på at få det lavet. Og de var hurtige til at få det sat i gang, når vejret var godt. Og vi fik også en god dialog om, hvad det var, Skyverderma kunne gøre for os eller for vores bygninger. Så der synes vi fik god kvalificeret rådgivning og også, hvad kan man sige, evidens for, at det er noget, der virker, og Jan fortalte om deres samarbejde med Teknologisk Institut om at få testet deres produkter derovre. Der havde vi en god dialog med Skyverderma om, at hvad er det egentlig, det kræver, hvad kræver det af beboerne, og vi fik forklaret om, hvorfor vi gerne ville gøre det, og det var fordi, at vi gerne langsigtede det her, at det skulle være både pænt her, men også, at vi skulle beskytte vores murværk. Så udover at der selvfølgelig undervejs er nogle gener af, at man skal dække noget af på sin terrasse og sådan noget, så blev hele processen sådan set gjort så nemt som muligt af, at det var egentlig skåret meget ud i pap, hvad vi selv skulle gøre og hvornår vi skulle gøre det. Tilbagemeldingen fra beboerne har været, at de har været super glade, og de allerede kan se, at vores bygninger er blevet meget pænere at se på, og det er jo altid godt, når man kan se et resultat. Jeg synes i hvert fald, at hvis man har problemer med alger på sin boligblok, så vil det være en god idé at tage en dialog med Jan fra Skyverderma og så se om, hvad Skyverderma kunne gøre for dem. Dels for at få fjernet algerne, men så også i den proces se på, jamen kunne det faktisk også være en idé, at vi fik coatet vores murværk, sådan at vi i de her tider med skybrud og voldsomt vejr, at man da sikrer sig så godt i forhold til fremtiden, i forhold til vand, der kommer ovenfra.